De snakker altid om, at de skal lave madteltet til 10-15.000 mennesker. Hvis jeg siger 10.000, er jeg så helt væk. Jeg tænkte 13. Jeg synes, det er sådan noget 15. For det er jo et eller andet med x antal medaljer hver gang. Er der ikke 10.000? Eller 12? Skal vi tage 12? Ja. 11 eller 12? 11. 11.000. Jeg er rimelig sikker på 12. Vi skyder 12. Så skal du have et eller andet ekstra bud. Et eller andet sådan 12.000. Ej, ja, okay. 12.217. Ja. Det ved jeg, er det ikke omkring 10.500 eller sådan noget? Nej! Det er fuldstændig korrekt. Det er sindssygt. Jeg har fandme også været skarp på en